Nu tager vi bare Benjamin. Jeg bestemmer, hvem der vinder. Okay, Benjamin han skal så prøve at se, om han kan spise en spiseskefuld kanel, ren kanel. Han må ikke skylde munden i det første omgang. Han skal se, om han kan synge hele lortet sådan, uden at så vise, at han har slugt det hele. Hele klumpen. Mere, det er kraftigt ikke spiseskefuld. Så skruer der låget af. Bare tage en teske. Nej, en spiseskefuld. Sådan der. Er det en spiseskefuld? Ja. Okay. Se, man har søskende hjemme, det skal prokse altid. Okay. Du er så syg, hvis du gør det, Benjamin. Hvis du kan, så er du sindssygt, du er. Og min? Er der hvor min? Kan du gøre det? Jeg gør det. Jeg sagde det jo. Han var slottet ned. Vent altså. Skal der have en tut? Skal der mere med det? Jeg får helt. Hvor var den syg ikke, mand. Står der knækker sig? Skal der mere kanel, Benjamin? Jeg kan lægge kanelen lidt måle, mand. Skal jeg have lidt risengrød og smør til, hva'? Så er det hønse. Det er sygt, hvis du klarer det, hønse. Hvis du kan klare det, du får 100 kroner, så du klarer det. Ja, det lader jeg sige. Ja. Klar, næste. Nej. Næste. Hvem er kæk? Det er så sygt, du gør det. Jeg ved, hvad det gør ved en, jo. Kom så. Du kan ikke trække vejret. Du kan ikke trække vejret. Du kan ikke trække vejret. Det er fedt. Det er fedt. Hvorfor spiller du det ud, Henrik? Hvad? Kan du ikke tage det? Nej, jeg kan det ikke. Nej, der er masser af en Jeg krammer, mand. Jeg har bare en syg ikke på, mand. Hvad sker der, Benjamin? Er det for fedt, eller er det bare fedt? Nej, jeg er sindssygt. Jeg overvejer, om jeg skal prøve nu. Skal du prøve? Ja, prøv. Kom nu, du kan slet ikke trække vejret, mand. Er det ikke rigtigt, Hønse? Men Gormer skal også prøve! Gormer skal også prøve, så man ikke kan. Jeg skal lige gøre mig til grin også. Skal jeg ske? Find skeen. Det bliver altså bare som om, man ikke trækker vejret, mand. Jørgen, der bliver meget jern til det. Der skulle ikke drikkes vand til, dreng. Det skal Jacob sige sådan noget lort til gøre. Jeg lægger lige solbrillerne. Rolig nu. Benjamin, det næste. Nå, for vand. Hønse, hvad med her? For en vask. Stil. Gå væk. Skrid. Nej, du kan ikke trække vejret, når han gør det. Okay. Skal du også lige have min mund inden? Ja. Okay. Så skal altid, når du er færdig. Jeg kom bare ud af din mund. Tag det seriøst, Gård. Du er så færdig. Det kan jeg slet ikke. Jeg er knækket. Hvor er det klart at se på. Du er bare helt sort i munden, mand. Hvor er det fedt. Det er simpelthen for grineren. Jeg skal nu. Man kan ikke, er det ikke seriøst? Jeg skulle prøve. Jeg skulle lige prøve at spille smart. Jeg prøvede at gemme det under tungen. Det virker ikke. Nej. Bare lige til næste, der vil forsøge. Det kan man ikke. Vi lægger ned på YouTube. Skal jeg gøre det?